De fleste virksomheder køber stadig deres nitrogen. Men det er både nemt og effektivt at producere det selv. Løsningen er EGN Smart Nitrogen. Et stærkt alternativ til traditionelle nitrogenforsyninger. Med avanceret PSA-teknologi producerer EGN-anlægget nitrogen direkte fra trykluft. I den mængde og renhed, du har brug for til laserskæring. EGN installeres nemt og giver dig stabil drift, minimal spild og fuld kontrol over dit nitrogen. EGN fås i 5 standardstørrelser og kan producere op til 1200 kubikmeter nitrogen i døgnet. Det modulære design gør det nemt at udvide, hvis dit behov vokser. EGN Smart Nitrogen er udviklet af Elektrogruppen. Med mange års erfaring inden for gasgenerering og trykluft står vi for installation, service og en gratis beregning af, hvor meget du kan spare og hvor hurtigt investeringen tjener sig hjem. Tag kontrol over dit nitrogen med Elektrogruppen.